Alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme et haul, da jeg lige har været i Dublin sammen med min klasse på studietur. Det var faktisk ikke meningen, at jeg skulle købe så mange ting derovre, men jeg har alligevel faktisk fået købt en del, så jeg tænkte, at jeg ville egentlig lave et haul alligevel. Og så ved jeg bare, at generelt folk kan godt lide at se hauls, hvilket jeg godt selv kan, så jeg tænkte, at jeg kunne lige så godt udnytte og få lavet en video omkring, hvad jeg havde købt. Så jeg tænkte egentlig bare, at det kunne være mega hyggeligt at vise jer, hvad jeg har købt i Dublin. Dublin overraskede mig sådan virkelig positivt angående sådan shoppefaciliteter eller muligheder, eller hvad man siger. Jeg synes i hvert fald, at de havde nogle mega fede butikker. De havde mange af de butikker, vi har herhjemme, men ikke nogen, som vi rigtig har i Aalborg. Så i hvert fald købte nogle ting i Zara og Another Stories og sådan noget, sådan mine yndlingsbutikker. Så det er jeg virkelig glad for, at jeg sådan kunne finde de butikker derovre. Men ja, jeg tænker egentlig bare at vise jer, hvad det er, jeg har købt. Så hvis vi starter i Zara, der var jeg inde et par gange, og jeg fik også købt lidt ting derinde. Men det første, jeg har fået købt, det er de her bukser her, som er et par armygrønne, slim, fit jeans-agtige med huller i knæene. Jeg synes, de er mega fede, fordi at her til forår og sådan noget, få noget andet på end bare blå og sort jeans, så synes jeg egentlig bare, at grønne jeans kunne være mega fede med en hvid t-shirt eller sådan noget. Jeg synes i hvert fald, at de her er cool, og jeg glæder mig så meget til at få dem brugt. Og så er det mega nice, at de sådan har sådan lidt slis-agtigt, eller hvad man siger. Nej, det er ikke slis. Sådan lidt, ja, hvad siger man, sådan lidt. De er sådan lidt slidte hernede i enden, og det er mega fedt, fordi de er nemlig ikke helt lange, og jeg har nemlig virkelig kort ben, så de sidder bare sådan virkelig perfekt. De sidder ikke helt nede ved mine ankler, men de sidder sådan lige lidt over mine ankler, så det er bare mega fedt. Det er den helt perfekte størrelse, og jeg glæder mig så meget til at få dem brugt. Også inde i Zara, der fik jeg købt denne her sorte t-shirt trøje ting, som er sådan en her trøje med sådan blomster her foran, og så har den sådan en skørt hernede, hvor den er gennemsigtig, og så også gennemsigtige ærmer. Og jeg synes egentlig bare, den er så fin. Jeg synes, den er både fin til hverdagsbrug, men man kan også have den på til sådan lidt finere ting. Jeg synes i hvert fald, jeg faldt virkelig meget for den. Jeg synes, den er så fin. Jeg er bare sådan mega glad for den her trøje, den er så fin. Og det sidste, jeg købte i Zara, det er noget mega fedt, og jeg er så glad for, at jeg har fået den købt. Fuck, jeg synes, den er fed. Men det er denne her trøje, som ser sådan her ud. Og jeg synes, den er så vild. Altså, jeg synes bare, prøv lige at se den. Den er så fed, mand. Og så har den sådan nogle frynser her. Og der er bare glimmer på, og mega fede farver, og I love it! Jeg synes bare, den er så fin, og sådan lidt kendso-agtig. Jeg synes bare, den er mega cool. Altså wow, jeg glæder mig så meget til at få den brugt, og med et par blå jeans, eller et eller andet mega fedt. Jeg synes bare, den er mega nice. Og så var jeg noget så kedeligt som H&M, fordi jeg manglede et sort bælte, så derinde købte jeg bare sådan et helt almindeligt sort bælte. Og så har den sådan lidt sådan en, hvad er det her, en sådan rose gold-agtig rose gold over til det sølv. Den er i hvert fald ikke guld, vil jeg ikke sige. Men jeg synes i hvert fald, at det her bælte, det er godt og sådan, ja, altså det er jo ikke verdens bedste kvalitet, vel, men det virker som det skal. Det holder mit bukser oppe. Og derovre, der var der også en butik, der hedder Penny's, som vist er en butik under Primark. Det minder jeg i hvert fald rigtig, rigtig meget om. Den butik var min klasse bare fuldstændig vild med, men jeg faldt sådan ikke rigtig over den. Jeg synes, jeg blev faktisk ret skuffet over den, vil jeg sige. Jeg fandt i hvert fald ikke noget tøj derinde, men jeg fandt nogle andre ting. Og det første, jeg fandt, det var sådan en her, sådan, hvad hedder det, make-up børste til øjenbryn, hvor der er sådan en her spulie, hedder det ikke det? Tørre ræbrynen igennem. Og så er der en børste i den anden ende af den. Og jeg har egentlig ikke fået den brugt endnu, men jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den, så det bliver spændende. Og så har jeg købt endnu en børste, og det er den her contour brush. Og ja, den har jeg prøvet. Den er egentlig bare super fin, og fungerer egentlig bare, som den skal. Og det sidste, jeg har købt ind i Penny, står denne her Garnier Skin Active Micellar Cleansing Water. Og jeg ved godt, at den her, den er ikke lovlig i Danmark eller sådan noget. Man kan i hvert fald ikke købe den i Danmark mere, fordi der er nogle kræftfremkaldende stoffer og alt muligt mærkeligt i. Men jeg synes egentlig bare, at den her, den er sindssygt god til at fjerne makeup, og det er seriøst min yndlings makeup fjerner. Altså, den er så god. Virkelig, virkelig, virkelig god. Så den måtte jeg egentlig bare eje, og der er til 200 gange i den her. Den er bare kæmpestor og vejer sådan sindssygt meget. Men jeg havde altså bare brug for noget makeup fjerner, og den her, den gør det altså bare virkelig godt. Og så var jeg også i Urban Outfitters, hvor jeg fandt to mega fine trøjer. Og det første, jeg fandt, det var sådan en her net bluse. Ja, den er sådan lidt kinky-agtig, men det er egentlig meningen, at jeg vil have den under andre bluser. Man kan også bruge den til fester med blonde BH og sådan noget indunder. Men jeg synes egentlig bare, den er mega fin. Og så købte jeg nemlig denne her t-shirt til, hvor det er, jeg tager den over. Og det er egentlig bare mega fedt, hvor der står no bad days, og der er sådan en sol, tror jeg, det skal forestille. Jeg synes i hvert fald, at den er mega fin, den her trøje, og det er bare mega fedt sammen, synes jeg også, at det her net bluse under.
Jeg synes i hvert fald, det er mega fint. Det var lidt dyrt, men altså... Jeg synes, det var fedt. Og Urban Outfitters, det har vi ikke i Aalborg. Og jeg elsker Urban Outfitters, og så når man finder noget, så har man også bare lidt lyst til at købe det, ikke også? Så jeg synes i hvert fald, at det her det er en mega fedt sådan set. Og det sidste stykke tøj, jeg købte, det var den her trøje her fra Another Stories. Og det er egentlig bare sådan en fin, lyserød, sart bluse, som er bare... mega blød, og så går den sådan lidt op i halsen, ikke sådan voldsomt meget. Jeg har egentlig grøn, der minder rigtig, rigtig meget om, og jeg synes egentlig bare, at den her, den er bare mega sød. Altså, jeg synes bare, den er mega nice. Jeg synes egentlig bare, den er mega fin, den her trøje, og så er den sat ned med 50%, så det gjorde altså bare, at jeg købte den. Altså, åh, jeg glæder mig så meget til at få den brugt, og så tror jeg bare, den var mega fin med sådan en blonde BH under en sort blonde BH, fordi den er sådan lidt gennemsigtig. Så altså, jeg synes ikke, man bare kan have en almindelig BH under. Det er måske sådan lidt... Jeg vil nok tage en blonde BH under på i hvert fald. Under på i hvert fald. Ja, I ved, hvad jeg mener. Men jeg synes i hvert fald, at den er bare herrefin, og jeg glæder mig så meget til at få den brugt. Og det allersidste, jeg har købt, det er noget, jeg købte i lufthavn i Dublin, fordi vi havde sådan 4 timer i lufthavn eller sådan noget, fordi vi tog hjem på St. Patrick's Day. Så vi blev nødt til at tage hjem sådan i god tid. Vi skulle flyve 2, men vi... gik fra hotellet 8:30 eller sådan noget, fordi vi nemlig var bange for, at vi kunne komme igennem byen i vores kuffert og sådan noget, men det gik egentlig meget smertefrit. Altså, så det var meget godt. Vi var allerede ude i lufthavn 10:00, så vi sad og spiste lidt McDonald's og sådan noget, inden vi kunne tjekke ind, og ja, så havde vi lidt tid til at kigge i tax-free og sådan noget. Men der fandt jeg egentlig bare en ny mascara, og det er fordi, at jeg vil gerne have en ny mascara. Jeg har brugt The Real Mascara fra Benefit i rigtig lang tid, og jeg har bare været sådan mere glad for den, men jeg føler, at den er ved at blive sådan lidt tør. I hvert fald, så synes jeg ikke, at den gør det så godt, som den har gjort det. Så derfor så vil jeg prøve en ny mascara fra Benefit, og den her gang var det The Roller Lash mascara, som jeg også bare har hørt sindssygt meget godt om. Så den tænkte jeg, at jeg ville prøve den her gang, og så spurgte jeg hende også sådan, hvilken hun ville anbefale. Og hun sagde, at den her var sådan... Det var nok den flest vil bruge, tror jeg, sagde hun. Og så er den også nemmere at fjerne, hvilket jeg sådan virkelig elsker, at man kan fjerne makeup let. The Real Mascara, den er sådan sindssygt svær at fjerne. Og det sagde hun nemlig også til mig sådan, godt det ikke kun er mig, der synes det, for den er bare, åh, den sidder bare fast, den gør. Men så købte jeg denne her, og det er The Roller Lash, og jeg har den på i dag, og jeg synes selv, at den er mega fin og mega god. Den gør i hvert fald vipperne sindssygt lange. Nu har jeg også sindssygt lange vipper i forvejen. Så altså, ja. Yeah. Men I kan lige se børsten på den. Det er egentlig bare sådan, hvis den kan fokusere. Fokus. Fokus. Hvorfor vil den ikke fokusere på den? Den plejer da ikke at være noget problem. Sådan der. Her kan I se børsten. Det er sådan lidt sådan budbørst. Og det der nemlig også er ved den her, det er, at man ikke skal bruge, hvad hedder det, sådan... Man skal ikke bruge vippebukker, men det bruger jeg heller ikke selv, så det er egentlig meget nice. Ja, den er egentlig bare super god, og I kan også lige se mine øjenvipper tæt på her. Ja, jeg synes i hvert fald, at den gør øjenvipperne mega pæne og mega lange og sådan adskillige, eller hvad man siger. Ja. Jeg er i hvert fald bare sindssygt glad for, at vi købte den her mascara, og så var den også lidt på tilbud, eller hvad siger man tilbud, den var i hvert fald tax-free, så den kostede ikke så meget, som vi ville gøre i butikkerne, så jeg er mere glad for, at vi fik den købt. Men det her, det var egentlig bare alt for mit haul, og jeg håber rigtig, rigtig meget, at I kunne lide at se med, og I synes, at det var fedt, det jeg havde fået købt, men jeg er i hvert fald rigtig glad for min køb. Jeg søndede lidt den her gang, jeg tænkte, nu får du snart SU, og du får snart løn, og så jeg kunne lige så godt give den gas. Men ja, jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video, og give den meget gerne et like, hvis du kunne, og skriv meget gerne, hvad du synes om videoen, og så ses vi bare i næste video. Hej hej!